Hej og velkommen. Dette er en vlog, hvor jeg bare lige fortæller jer om, at jeg har fået mit helt nye webcam her, som I kan se. Så kan det fokusere ind på min hånd, sådan der, og så kan det fokusere ud på mig igen. Der er autofokus på. Men ja, hvis I vil vide, hvad det er for net, så er det et Logitech B910 HD webcam. Så glæder jeg til at se nogle flere livestreams og video med facecam på også. Så det håber jeg, at I ser frem til. Jeg snakker med Stefan på den anden linje. Herinde og herinde, hvor han er i gang med at sove. Prøv lige at sove. Men ja, så kommer der også meget snart endnu mere nyt på min kanal. Så det er med at se med, mens I kan, og mens I har chancen. Okay, for jeg siger det til jer. Fordi det kan være, at i morgen bliver min fucking sidste dag på den her jord. Så det er bare med at gå ind og trykke den like-button, så jeg ikke dør. Og nej, det håber vi ikke. Hold din kæft. Men ja, ellers så chiller jeg her i min gode, dejlige gaming-stol. Jeg kan lige gøre sådan her. Oh fuck, det var lige faldt bagover. Så tag den op igen. Men ja, indtil videre så kommer der meget nyt, og min mikrofon har også webcam, eller mit webcam har også mikrofon, det var sådan det var. Så behøver jeg ikke at bruge det gamle vrag, der ligger lige derovre, du ved, derovre, lige derovre, ja. Ja, det er ikke min mor, jeg snakker om, hvad er derovre, over på bordet. Okay, I ved tydeligvis ikke, hvad jeg snakker om, så skal jeg lige tage det her. Fucking løvning. Det her. Så slipper jeg for at bruge det her fucking crap SteelSeries med den her fucking lorte mikrofon lige her. Så det er jo på det hele. Og du sidder bare og gaber. Jeg er godt nok så kedelig. Nå. Men det var det for nu. Jeg håber I bliver her på kanalen. Fordi at jeg kan fucking dø i morgen. Husk det nu. Jeg kan fucking dø. Så skal jeg lige smide en like. Men jeg har også en anden ting. Jeg har skrevet ind på min Facebook fanklub, at I skal skrive en helvedes masse spørgsmål til mig, fordi jeg snart vil lave en kommende vlog, hvor jeg vil svare på spørgsmål. Og det kan være alt muligt mega personligt til, hvor stor min pik er, til alt muligt, der ikke har noget med mig at gøre. Et eller andet med, hvad synes du om Barack Obama, for eksempel, eller hvad synes du om Neo, eller ja, sådan noget. Bare skriv en masse spørgsmål, ikke? Så skal jeg nok svare dem. Alle dem jeg kan nå, ikke? Ja, okay, vi ses.